Det her med, at hunde de trækker, det gør 8 ud af 10 hunde faktisk, fordi at der, vi ikke får det lært ordentligt. Og det gør vi ikke, fordi at der er 3 faser i det. Jeg vil lige sige, at Sagan, han er her i 14 dage for at lære at gå pænt og ordentligt, at det kan betale sig at gå pænt og ordentligt. Ikke? Stille og roligt, uden at vi får trukket armene af. Men problematikken er, at der er 3 faser i den, og det tror man ikke. Man tror bare, men vi skal stoppe op og, du ved, og tilbage og alt det der, vi kan google os til. Prøv at høre, det er egentlig ganske, ganske simpelt. Jeg har gjort det tusindvis af gange, og I kan se det inde på vores VIP Academy, hvordan jeg egentlig træner hunden i at gå pænt og ordentligt. De 3 faser, det er, at I kan godt se, han går jo ikke og kigger op på mig for at få en godbid. Det gør han jo ikke. Der har vi været. Det er fase 1, du ved, den her, hvor vi egentlig siger, ej, du godt skat, så går den sådan der, ikke? Det vil sige, det lærer den jo ikke, at at nødvendigvis at gå pænt af dig, eller gå pænt ved siden af dig. Det gør den jo kun, fordi du har godbiden deroppe. Og det er også fint. Det er også sådan, vi starter. Men fase 2, det er faktisk det, som han gør nu. Egentlig bare scanner, ser verden. Nu ser han jer. Kom plads. Nu ser han jer. 2 sekunder. Bliv. Det er godt skat. Sådan der. Og fase 3, altså fase 2, det er den der, hvor han bare scanner og egentlig bare kigger og ser, han er der. Han behøver sgu ikke gå og kigge på dig hele tiden, vel? Han skal bare have ører hos dig. Og fase 3, det er, tager også lige snotkassen ned i jorden, skat, og læser avisen, ikke? Og hygge dig lidt med det. Men han har stadigvæk lige et øre hos mig. Og det skal man træne alle 3 ting. Og det er fase 1, 2 og 3. Og det er sådan, man gør det. Du kan se det inde i vores VIP Academy, hvordan jeg har gjort det med... Ja, du kan ikke se tusindvis af hunde derinde, men jeg har gjort det ved tusindvis af hunde. Det her med, gå nu pænt og ordentligt. Ikke? Og nej, det er ikke et spørgsmål om at hive og stoppe op og gøre ting og sager. Det handler ikke om snoren overhovedet. Hunden skal jo være sammen med os ved siden af os, fordi den synes, det er sjovt, fordi det kan betale sig, og det er hyggeligt. Ikke? Så det var bare lige for at vise jer den cykelrytteren, Peter Sagan. Det er faktisk derfor, han hedder Sagan. Det er sprinteren. Og det her, det er en hurtig hund. Så jeg kan godt forstå, at han hedder Peter Sagan, som er verdensmester i sprint. Så det er helt fantastisk. Men vi går videre, fordi det er, at han skal altså være i bevægelse, fordi han fryser sgu lidt. Så meget fedt har han heller ikke på kroppen, vel skat? Nej, det har du ikke. Så vi ses, så går jeg lige om her, hvor det ikke blæser sådan, og så kan vi komme ind igen. Ha' det godt. Kom plads.